covid-testen, der bliver Victoria undersøgt af vores læge. Og det gør hun for at udelukke, at hun skulle fejle nogle andre ting. So, I'm not worried. We have here a perfect girl who's just a little sweaty. Super. Det viser sig jo heldigvis, at Victoria bare er en lille pige, som sveder rigtig, rigtig meget. Og det er helt naturligt. Forældrene har ingen grund til at være bekymrede for hende. Hun er sund og rask. Og det er jo rigtig dejligt at skulle fortælle forældrene, at de ikke har noget at skulle være bekymrede for. Og tage en pige med hjem, som er sund og rask. I København undersøger den erfarne akutlæge Susanne en ung mand for skader. Manden er væltet rundt i sin bil, og forruden er smadret. Han kan have indre skader efter så voldsom en ulykke. Det, der går ud på, det er, at du ikke drejer dig på nogen måde, når vi lægger dig ned. Du skal bare følge med. Godt. Vi vælger, at han skal ligge på et spineboard. Det holder hans rygsøjle i en fuldstændig neutral position, sådan at man ikke udsætter rygsøjlen for unødige drej eller vrid, som kan forværre en skade på rygsøjlen. Fik du de der glasskår ud? Fuldstændig, nej, ikke endnu. Nej. Godt. Og når du ligger sådan her, altså jeg ved godt, det ikke er specielt behageligt med halskraven og sådan noget, men er der noget, der gør specielt ondt? Nej, det er det ikke. Bare smerter ned ved det, der sår der. Og ikke noget, når jeg trykker? Nej, du giver dig lidt. Det er fordi, det gør ondt der nogle gange, når man lige prøver et eller andet. Herovre i siden, eller hvad? Ja, han tror, jeg kom til, jeg ved ikke, hvad han lavede lige her. Nå. Altså, jeg tror, du er sluppet heldigt, men nu kører vi dig ud på Hvidovre Hospital, ikke? Og så bliver du undersøgt derude. Umiddelbart vurderer jeg ikke, at han har nogen alvorlige skader. Han er chokeret, og det kan jeg godt forstå. Altså, han er jo virkelig sluppet meget, meget heldigt for den her alvorlige ulykke. Og når man oplever det, at bilen snurrer rundt, og så bagefter også ser, hvor skadet bilen er, og så selv stå og være uden nogen følelige skader, det er jo helt fantastisk. Det skal du også lære. Videre til nogen. Den redder liv, sådan en. I får lov at køre helt selv. Hej. Det er så voldsomme kræfter, der sker, når en bil ruller rundt på den måde. Så for mig at se, er der ingen tvivl om, at det har reddet hans liv og førlighed, at han har haft sikkerhedssele på. På Bornholms Hospital er sygeplejerske Birgit på vagt i skadestuen. Falk kommer ind med en svensk turist, som på vej fra et krydstogtskib er faldet på landgangsbroen. Han har slået sig i hovedet, og han har fået nogle hudafskrabninger, og han bløder en del. Sådan, tak for hjælpen. Skibet er sat til afgang klokken 6 sejler deres skib videre, og de vil selvfølgelig rigtig gerne være klar til at komme med skibet på det tidspunkt. Hvis vi kan tage hensyn til det, så vil vi selvfølgelig gerne det. Faldet fra, altså stående højde, ikke bedre end det trappe. Nej, det er stående højde. Det er ansigtet, der er involveret. Og så er der yderligere, at der kan være sket noget indvendigt i hovedet, som kan have langt mere alvorlige konsekvenser. Og når du går dårligt, er det så fordi dine ben fungerer lidt dårligt? Eller er det fordi du går og er svimmel? Jeg har haft stroke. De är lite osäkra att gå sedan efter. Yeah. För att han har haft en stor och så tre små. Oh. Yeah. Så du har varit inne för med sådan flänger och sår på skadestuen? Jag kikar lige här. Det var Jag Jag kan inte ta ansvar för att sända patienten hem utan att han har sett en läge först. Fordi der er flere ting, han ikke kan redegøre for. Og derfor synes jeg, det er absolut en overvejelse værd, om han kunne have fået en blødning inde i hovedet. Prøv at lukke med din hånd en gang, og den anden. Prøv at tryk. Ja, mere i lukken. Kom, alt hvad du kan. Vi skal trykke. Tryk. Den kirurgiske forvagt laver sådan en hurtig grov neurologisk undersøgelse, for at se, om der er noget oplagt neurologisk, der falder i øjnene. Han er som vanlig. Fuldstændig.
Han er som vanlig, og arme og ben sendes som vanligt. Ja. Mennesker, der har en skade i hjernen, er jo altid svære at vurdere, fordi det, som er normalt for dem, vil ikke være normalt for et almindeligt menneske. Så de ting, der normalt vil få alarmklokkerne til at ringe, de er til stede ved patienten her, men de er bare normale for ham. Så umiddelbart vil lægen godt have, at vi bestiller en blodprøve. Jeg ved jo, at patienten efter sit skadestuebesøg skal ned på et krydstogtskib og sejle videre mod Polen. Så det er ikke engang sådan, at han vil kunne få hurtig hjælp, hvis han senere begynder at få symptomer på en hjerneblødning. Paramediciner Camilla fra Roskilde undersøger en lille pige, som er kommet til skade med sin nakke i skolegården. Camilla ved endnu ikke, om skaden kan koste pigen hendes førlighed. Det første, jeg gør, det er at tage fat om pigens hoved, og det er simpelthen for at sikre, at hun ikke kommer til at ryste på hovedet eller ligge og dreje, når hun enten kigger efter sin mor eller min kollega eller alt andet, der foregår omkring hende. Gør det ondt andre steder end nakken? Har du ondt i næsen? Det gør også ondt. Ja. Ja, du må ikke nikke for meget, vel? Jeg holder lige lidt på hovedet. Det er aldrig et særligt godt tegn, når børn ligger stille, når vi kommer ud til dem. Og derfor er der en masse alarmklokker, der ringer i mit hoved, når jeg står med et barn, der er bumstille og klager over mange nakkesmerter. Lige efter, kunne du så dreje hovedet, eller har du slet ikke haft lyst til at dreje hovedet? Jeg kunne ikke. Du kunne ikke? Føler du dig sådan helt låst i nakken? Det, jeg er meget opspurgt i forhold til den her lille pige, er, at hun forbliver meget stille, og at hun klager over nakkesmerter, og det gør hun meget vedholdende. Og hun også fortæller, at hun ikke har været i stand til at kunne dreje sit hoved hele vejen hjem fra parken. Nå, vi skal have gang i noget halskrav. Det er Louise, der kommer der. Nicoline, nu skal du bare ligge stille, og jeg holder hovedet her. Og så Louise, hun lister den der lige ind bag ved dig. Og du må godt sige af. Også hvis vi hiver i håret, så må du godt skille os ud, ikke? Er du god? Vi ligger en plan for, hvordan vi skal få pigen ud af bilen. Og det skal jo foregå sådan, at hun ikke vrider i nakke eller ryg. Vi vælger derfor at bruge mor til at hjælpe til. På tre, så prøver vi at komme et nyk frem. Klar? 1, 2, 3. Flot, Louise. Stop her. På tre. 1, 2, 3. I Odense er en førstegangsfødende presset til det yderste. Jordmor Louise er ved hendes side og følger nøje med i fødslens udvikling. Jeg har brug for, at du fortæller mig, om det er mest foran, det går ondt. Ja! Okay. Nej, det er godt. Det, jeg kan være bange for, det er, at hun står sådan med hovedet lige mod dit skamben og ikke rigtig kan komme forbi det. Det er sikkert det, du næsten føler, ikke? Altså, det går ondt på skambenet hele tiden. Ja. Nej, jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke mere. Nej, det skal du heller ikke. Det skal du heller ikke. Nu hjælp den nær, ikke? Altså, det er så godt. Det er så godt. Det er så godt. Det er så godt. Godt. Ah! I fødslen har Fie, så ekstremt ondt, at jeg med min erfaring godt ved, at hun kan ikke være i den her form for smerter i mange timer, og derfor ved jeg, at enten skal hun føde, eller så skal hun have en god smertelindring. Hej, ved du hvad, kunne du være behjælpelig med en epidural på fødegangen? Det lyder dejligt. Hun får en bedøvende epidural, og så snart hun er blevet bedøvet, så er det okay for hende, at der går et par timer eller tre, før hun får født. Så jeg vælger at tro og håbe og satse på, at hun får født, selvom der på et tidspunkt er lidt dårlige odds for det. Det, jeg er bekymret for, det er, om Fie får født vaginalt, eller om vi er nødt til at sadle om og lave et kejsersnit. Altså, hun står næsten helt dernede, hvor hun skal. Ikke? Så jeg vil faktisk sige, at hun står så langt nede, at jeg kunne godt tænke mig, at vi prøvede at begynde at presse. Ja, hvor er du dygtig. Du kunne godt mærke, at du pressede hende længere ned, ikke? Ja. Og når du ikke kan få luft, så trækker du vejret igen. Ja, det er så fint. Det er så fint. Og så trykker du bare lige så længe. Ja, alt hvad du kan, alt hvad du kan, alt hvad du kan. Jeg måske også lige se en lille hårtot herinde, hvis vi ikke presser. Kan du se, der er noget hår der? Ja, det kan jeg godt se. Mm-hmm. Man kan se rigtig meget, når du presser. Ja, det ligner ikke, der skal nogen sove op til her lige nu. Tryk alt, hvad du kan. Ja, bliv ved, bliv ved,